Nærmest alt det drikkevand, vi har til rådighed i Danmark, stammer fra grundvandet. Dybt ned under vores fødder finder du et sted, hvor vores grundvand er i øjeblikket og i fremtiden. Vores grundvand står overfor et alvorligt problem. Det er forurening. Det er det problem, vores grundvand og drikkevand står overfor. Det er noget, vi skal tage seriøst. Så hej Linda og Tina. Vi er en vanvittig god gruppe, bestående af Felix, Thomas og jeg. I har givet os til opgave at lave et produkt, som vedrører drikkevand i fremtiden. Vi har valgt at lave en kortfilm af en dokumentar med delemnet forurening af grundvandet. Vi vil finde af, hvilke kilder der er med til at forurene grundvandet, hvordan grundvandet bliver forurenet, hvordan man kan beskytte grundvandet. Disse 3 spørgsmål vil vi finde ud af ved at undersøge problematikken, og det burde ikke være så vanskeligt, vel? Men så venligst med og god fornøjelse. Det rene drikkevand og grundvand er truet. Det viser nye undersøgelser, som viser, at 1300 grundvandsboringer er lukket ned til og med 2005, og at 100 nye boringer lukkes ned hvert år. På grund af menneskeskabt forurening, og på grund af den her fremmarch af forurening, bliver der lukket nye vandboringer ned gang på gang, som vi kan se. Og når man snakker om forurening af grundvandet, sker det på 3 forskellige måder. Og den første er linjeforurening, og den anden er punktforurening, og den sidste er fladeforurening. Fladeforurening. Cirka 90% af Danmarks areal er åbne områder, der ikke er bebygget. Landbrugsjord udgør 60%, mens skove, gartnerier, haver og parker dækker de resterende 30%. Landmænd tilfører gødning til jorden for at fremme deres planters vækst. Gødningen kan være staldgødning eller gylle for dyrene, kønsgødning eller flydende ammoniak. Gødning indeholder stoffer, der er vigtige for, at planterne kan trives og give et stort udbytte. Men den negative side af gødning er, at der findes et stof i gødningen, som giver store problemer i forhold til grundvandet. Det er kvælstof. Kvælstof findes i forskellige former i jorden. Det kan fx være nitrat eller ammoniak, som vi ser her. Og hvis afgrøden ikke har opbrugt overskud af kvælstof, når vækstsæsonen er forbi, vil overskuddet sive med nedbøren ned gennem jordlagene og føre til forurening af grundvandet. En anden ting, som er med til at forurene grundvandet er, at når man gerne vil give afgrøderne de bedste levevilkår, så sprøjter man ud over markerne med plantebeskyttelsesmidler, også kaldes pesticider, som er det vi ser her. Det er gifter, der hæmmer eller udrydder skadelige insekter og svampe og begrænser væksten af ukrudtsplanter uden at skade selve afgrøderne. Det gør man ved hjælp af hjælpestoffer. De aktive stoffer i pesticider og hjælpestofferne kan følge med det nedsidende vand under ned og forurene grundvandet. Punktforurening er, når forureningen sker på et lille afgrænset område. Det kan hænde på en losseplads, hvor man har brugt igennem årtier gamle grus, ler og maulgrav til affald. På gamle industrigrunde kan man finde nedgravede dunke, tromler og lignende med forskellige kemiske stoffer. Jorden kan også være gennemvævet af kemiske stoffer, som er et resultat af et almindeligt spild ved den tidligere produktion. Som sagt er der også linjeforurening. Det er, hvis man forurener på lange, lige udstrækninger. Det kunne fx være, hvis man sprøjter med ukrudtgiftstoffer langs togbaner, eller hvis der er utætte kloakrør. Stoffer fra disse kilder er også med til at forurene grundvandet, men ikke i lige så stort omfang som f.eks. fladforurening eller punktforurening. Nedbøren, der siver ned gennem disse forureningskilder,
kan opløse eller transportere forureningsstoffer ned til grundvandet. Disse kilder er en del af den forurening, vi ser i grundvandet. I vores gruppe har vi diskuteret hektisk frem og tilbage om hvilke forsøg vi skulle bruge og hvordan vi skulle opbygge det. Vi har så kommet frem til dette forsøg. Tada! Det er ikke noget traditionelt forsøg, som vi har fundet i vores grundbøger eller vores forsøgskampagner. Det er et forsøg, vi selv har opbygget efter vores egen viden af vandets kredsløb og forurening af grundvandet. Vi vil med denne model af vandets kredsløb vise hvordan og hvor nemt grundvandet bliver forurenet. I venstre side i modellen ser vi det vand, som skal illustrere havet, søer, dale osv. Overalt i kassen er der fyldt med atmosfærisk luft, og til sidst i modellen har vi landbrugsjord efterfølgende af de forskellige jordlag. Det nederste lag er kalk og ler, det næste lag er så gruslaget, og derfra bliver det finere og finere, jo højere man kommer op igennem moræne og sand. Nu til gødningen. Det er en meget solrig dag, derfor er det nærmest oplagt, at landmændene gøder på deres mark. Den her landmand har i hvert fald ikke holdt sig tilbage. Før vandet i kassen kan blive en del af vores måske forurenet grundvand, skal det igennem vandets kredsløb. Første trin i vandets kredsløb er fordampning. Fordampning sker ved hjælp af solens livsbetingede varmeenergi, som kan fordampe det vand, som er i verden og i vores kasse. Når der sker en fordampning, ændrer vandet, vi ser her, til en anden tilstandsform, som er tilstandsformen med luftform. Efterfølgende stiger vandet i form af luft op i atmosfæren og fører til det andet trin i vandets kredsløb. Det er nedbør. Vanddampen stiger op i luften. Jo højere vanddampen kommer op, jo koldere bliver luften. Når luften bliver tilstrækkeligt kold, fortsætter vanddampene og danner skyer. I skyerne bliver de små vandpartikler til dråber, som kan sætte sig sammen til større masser. Til sidst bliver dråberne så tunge, at luften ikke kan bære dem, og der dannes nedbør. Nedbør kan falde som både regn, slud og sne. I dette tilfælde er det regn. Det er så nu, det nedsidede regn rammer det overskydende gødning. Det overskydende kvælstof i gødningen bliver til nitrat, som kan sive ned til grundvandet eller udvaskes til vandmiljøet, hvor det sammen med nitrat fra spildevand giver forurening. I dette forsøg her vil det blande sig med nedbøren og sive sammen ned til grundvandet. Som sagt kan nitrat gøre grundvandet sundhedsskadeligt. Grænseværdien er 50 mg per liter. Nedsivningen kan tage lang tid, men det hele afhænger af jordlagene. Nedbøren siver hurtigt gennem sand og grus, men langsomt gennem ler og tæt moræne. Jo langsommere vandet siver ned gennem jordlagene, desto renere er vandet. Det vil sige, at forureningen vil gå stærkest og mest effektivt, der hvor der er sand og grus, og forureningen vil gå langsomt igennem tæt ler og moræne. Jordbunden består af mineraler, organisk materiale og porer. Disse porer kan være fyldt med luft eller vand. Hvis der taler om helt eller delvis luftfyldte porer, taler man om en udmættet zone. Hvor porerne er helt fyldt med vand, taler man om den mættede zone eller grundvandsspejlet. Lige under grundvandsspejlet, som er dybt nede i jorden, er der et område med masser af grus, der ligger grundvandsmagasinet, hvor man kan pumpe alt det grundvand op man vil, hvis der altså er nok grundvand, eller hvis der ikke er forurenet med nitrat eller andre forureningsstoffer. Vi har ikke kunnet påvise, hvor meget vandet i vores grundvand er forurenet, men vi kan konstatere, at det grundvand i vores sø var stærkt forurenet og ubrugeligt til drikkevand. Det har vi kunnet konstatere ved hjælp af en nitratmåler, der viste, at vandet var forurenet med nitrat med mere end 50 mg per liter. Og det siger jo noget. Der findes et ord, der kan sikre rent drikkevand i fremtiden og beskytte vandværker som denne her bagved mig. Det ord er grundvandsbeskyttelse. Mange steder i landet gør man en ekstra indsats for at beskytte grundvandet. For eksempel i visse dele af landet indgår vandværkerne aftale med landmændene om slet ikke at bruge pesticider og begrænse brugen af gødningsstoffer. Den nye indstilling skal så være for at beskytte grundvandet er, at den nuværende intensiv landbrug med stor forbrug af gødningsstoffer og pesticider går hen imod noget mere
Ekstensiv landbrug, hvor der slet bliver brugt pesticider og gødningsstoffer, det vil sikre rent drikkevand i fremtiden og beskytte grundvandet. En anden mulighed kan være, at vandværkerne opkøber landbrugsjord for at sikre sig, at der ikke bliver brugt pesticider og gødningsstoffer, der hvor der skal indvindes grundvand. Der skal altså overhovedet ikke bruges for nogen former for forureningsstoffer, der hvor der skal indvindes grundvand til drikkevand. Det blå område er en grundvandsbeskyttelseszone på Fyn, hvorpå de grønne områder, hvor der skal indvindes grundvand til drikkevand i fremtiden. Man må så ikke anvendes pesticider, gødningsstoffer og heller ikke andre forureningsstoffer i en radius af 10 km. En anden løsning, som kan være med til at beskytte grundvandet, er skovrejsning på følsomme skovområder. Det vil give vandforsyningen en god kontrol med forureningstruslen fra pesticider og gødningsstoffer. Samtidig så det vand, der siver ned til grundvandet i skovområder, er meget let forurenet, da der sjældent bliver brugt pesticider og gødningsstoffer i skovene. Derfor skal der plantes skove for at beskytte grundvandsressourcerne i fremtiden. Disse løsninger er væsentlige for at beskytte grundvandet. Men tak for at I så med, og håber I har lært noget. Right over into cold, cold water for you. And although time may take us into different places, I will still be patient with you. And I hope you know I won't let go.